Hej og velkommen til vores nye kanal. Det hedder Gustav og William. Ja, det kan I godt nok læse. Det kan I nok læse. Ja. På den her kanal kan vi komme til at lave mega grinerne ting og sketches og sådan noget. Det kommer i hvert fald til at blive meget mere humoristisk end vores andre kanal. Sådan noget pis, som vi lavede på den. Ja, whatever. Ja. Så det bliver mega fedt. Så se lige med her. Nu kommer der en sketch. Fuck, han er sjov, mand. Fuck, han er griner, mand. Det er fucking business. Og så